Der var der ikke så mange, så var der ikke så stor chance for at rende ind i hinanden. Okay. Er I klar? Ja. Det var godt. Godt. Hvis nu I møder en, og I kender ikke den her person, og I så begynder at snakke sammen med den her person, og så personen lige pludselig finder ud af, hvad er det lige ved jer? Sig mig lige en gang, siger de så til jer, er du en kristen? Hvad svarer du så? Nej. Ja. Nogen siger nej, en siger ja. Og ved I hvad? Begge svar er jo egentlig rigtigt måske. Fordi er der et ja og et nej til det spørgsmål? Ja. Ja, siger Solvej. Hvad, Solvej, hvis jeg kommer her som fuldstændig, aner ikke noget. Jeg tror nærmere på Odin og Thor, eller nej, jeg tror ikke på noget. Og så siger, tror du virkelig på Gud? Hvad vil du så svare? Jamen, jeg kan ikke andet. Så det er klart, ja. Mm-hmm. Det vil være så mærkeligt. Hvad så? Så kommer den person, og så siger til dig, hvordan kan du tro på sådan en? Hvordan kan du tro på sådan en Gud? Vi skal tænke på, når nogen kommer hen til dig og spørger, er du en kristen? Så er der faktisk ikke et rigtigt svar ved at bruge et ja eller et nej. Det er der sådan set ikke, fordi det kommer jo an på, hvordan den person, der spørger, hvilken opfattelse han har af Gud. Ja. Fordi hvis vi nu havde... Nu må jeg lige sige til Peter, er du ikke forstander her i menigheden? Ikke officielt. Ikke officielt. Nu siger vi, at du er forstander her i menigheden. Så vil jeg gerne sige til forstanderen her i menigheden, jeg mangler en tavle. Ja. Fordi så vil jeg have tegnet, en boks herop. Og så vil jeg det er engelsk. En kasse. Okay. Så vil jeg have tegnet en kasse herop, og så vil jeg have sagt, den her kasse, den indeholder Gud. Hvilken opfattelse du har af Gud. Fordi hvis jeg spørger Solvej, så er jeg helt klar på, hvad hun vil sige. Næsten. Jeg er ikke helt sikker. Du ved, skal jeg til andre. Hvad er Gud? Jeg hørte, hvad du viskede, men jeg er enig med det. Ja, ikke? Du vil have sagt kærlighed. Højst sandsynligt. Og mange andre ting. Og mange andre ting. Hvilke andre ting? Erik? Jeg vil have sagt, man kan ikke putte Gud ind i en kasse. Nej, men det gør folk, og det er det, vi bliver nødt til at tage ud fra, fordi vi lever i et land nu, som godt nok har en masse kristne rødder. Hele vores lovgivning er jo nærmest bygget på en kristen opfattelse. Men, hvad siger du? Det er bare traditioner. Det er bare traditioner. Men stadigvæk, det ligger der, okay? Men i dag, for 100 år siden, hvis du gik ud og sagde, at du troede på Gud, ja, selvfølgelig, det gjorde de fleste andre også. Og det, der så var lidt specielt med sådan nogen som mig, der er syvendagsadventist, det var, at jeg gik i kirke om lørdag i stedet for om søndag. Og så begyndte man at holde et bibelstudie med dem, der gik måske i kirke om søndag, og så prøvede man på at vise dem ud fra, at loven stadigvæk gælder alle de her ting, og så begyndte de at holde sabbat. Længere var den ikke, for de havde baggrunden med, at de troede på Gud. Amen. I dag er vi i en helt anden situation i det her land, langt hen ad vejen. Fordi jeg har kollegaer, der vil sige, Gud, altså, hold nu op, mand. Og så er der endda dem, der er vegetar. De er fuldstændig tåbelige. De kan ikke acceptere os, der spiser kød. Den har jeg hørt inde på mit arbejde. Jeg hader vegetar, var der en, der sagde. Så sagde jeg, nå, hader du mig? Og
men det var måske ikke lige sådan en som mig, fordi jeg sagde jo ikke så meget imod ham, at han spiste kød. Så sagde han, nej, det har du da ret til, så er der vel. Men vi er her, hvor at det her med, hvad er Gud? Så hvis du går ud, hvis jeg nu spørger jer her, okay, hvilke billede har I af Gud? Sol har allerede sagt kærlighed. Hvad andet har I at kunne sige om Gud? Hvad er Gud? Omsorgsfuld. Omsorgsfuld. Hvad mere, Hanna? Retfærdig. Retfærdig. Trofast. Han er det hele. Han er fuldkommen. Okay. Omsorgsfuld. Hallo. Vis mig den Gud. Hvorfor er der så mange, der ligger derude i verden og dør af sult? Børn, der bliver mishandlet. Krig. Ødelæggelse. Hvad er det for en Gud, I har? Det er så mærkeligt. Hvis vi har, der er rigtig mange, der har et billede af Gud, at hvis jeg virkelig skal følge Gud, så skal jeg putte en masse dynamit rundt omkring mig, og så skal jeg gå ind i en eller anden forsamling, og så skal jeg blæse mig selv og dem i stumper og stykker. Hvad er det for en Gud, du tror på? Hvad er det for en Gud, du tror på? Hvad har du i den her boks? Som vi læste i skriftlæsningen, så skriver David der, at han ønsker at være i Guds tempel. Han ønsker at være der hele tiden, fordi han har set noget af Gud. Men for en vild fremmed person, som har så mange spørgsmål at stille med, hvorfor er der krig? Hvorfor er der død? Hvorfor er der ødelæggelser? Hvorfor skal jeg gå igennem det, jeg gør? Og vi har alle sammen gået et eller andet igennem, som har gjort ondt på os. Jeg tror ikke, der er en eneste af jer herinde, der kan sige, at I aldrig har oplevet, at der er blevet gjort noget ondt imod jer. På den ene eller anden måde, så er der sket nogle ting, og man har nogen har måske haft den tendens til at sige, okay Gud, hvorfor skal det ske til mig? Og hvor er du, Gud? Så jeg forstår rigtig godt de mennesker, der er udenfor, og som ikke kender til Gud. Jeg forstår rigtig godt, når de stiller spørgsmålstegn ved, kan du virkelig tro på sådan en Gud? Godt. Nu skal I forestille jer noget. Nu skal I forestille jer, at der er en person, som ligger på knæ herhenne ved den her dør. Okay? Og han kigger ind igennem nøglehullet, og han ser noget på den anden side igennem det her nøglehul. Og han siger, det er forfærdeligt det her. Nej. Jeg ser blod, og jeg ser en kniv. Nej. Og så løber han væk. Og jeg står der, og jeg tænker, hvad var det lige, han så? Og jeg gik hen, og jeg kigger igennem nøglehullet. Og jeg ser blod, og jeg ser en kniv, og lige pludselig så ser jeg en hånd, der tager den her kniv. Hvad tror I, jeg ser? Hvad tror I, jeg ser igennem nøglehullet? Hvad forestiller I jer? En operationsstue, hvor der er en læge, der er ved at lave en operation. Hvordan ved du det? Det behøver ikke at være det værst tænkelige alt hver gang. Men det er det, man for det oftest gør. Fordi de fleste, man spørger, de tænker på mor. Mange af jer tænker på et mor. Ikke ret mange af jer. Hold fast i min søn. De fleste vil tænke på noget mor. Men jeg har to valg. Jeg har to valg, jeg kan gøre. Når jeg har kigget igennem det nøglehul, og jeg har set de ting der, så kan jeg enten løbe væk og sige, det er forfærdeligt. Det vil jeg ikke have noget med at gøre. Eller også så kan jeg sparke døren ind, og så sige, hvad foregår der her? Og så ganske som
Erik siger, så er der lige en læge, der vender sig om og siger, undskyld, vi er med i en operation. Nej. Tit og ofte, så er det sådan, mennesker ser på Gud. De kigger på Gud igennem et lille nøglehul. Og så ser de, at der står et eller andet sted i det gamle testamente, at Gud siger, I skal gå ud, og så skal I udrydde det folk der. I skal slå alle kvinder og børn og kvæg og mænd ihjel. De skal udryddes. Og så siger folk, hvis det er sådan Gud er, så skal jeg sandelig ikke have noget med ham at gøre. I stedet for måske lige at sige, okay, det her det er nøglehullet, jeg kigger i. Hvad nu hvis jeg prøver at åbne døren op og begynder at læse lidt videre i min Bibel? Hvad nu hvis jeg begynder at prøve på at finde noget sammenhæng i det? Og få et bredere perspektiv af, hvem er Gud? Så kunne det jo godt ske, at man fik en bedre forståelse af, hvem Gud er, og hvordan han opererer. Jeg er jo så heldig, at jeg er vokset op i et kristent hjem. Jeg er vokset op som syvendedagsadventist. Jeg har fået det ind med en ske. Og alligevel så kom der et tidspunkt, hvor at jeg måtte begynde og ligesom gøre det klart for mig selv, hvad vælger jeg? Vælger jeg at tro på Gud? Og i et par år valgte jeg ikke at tro på Gud. Jeg havde ikke min Bibel åben. Jeg havde lagt al religion på plads. Men jeg kom tilbage igen, fordi jeg tænkte, Gud er der. Jeg kan ikke løbe fra, at Gud er der. Fordi der er der bare alt for mange beviser for mig, at han er der. Men så må jeg hellere begynde at åbne op og så lære lidt mere om, hvem er den Gud? For at være helt ærlig, når jeg læser i min Bibel, så læser jeg nogle ting, som jeg ikke altid forstår. Jeg forstår ikke, hvorfor skete det, og hvorfor skete det, og hvorfor skete det. Og jeg kan garantere jer for, at selvom jeg er begyndt at forstå lidt mere af, hvem Gud er og hvordan det er, så har jeg stadigvæk en hel del spørgsmål at stille, når jeg står over for Gud og kan stille de her spørgsmål. Jeg tror nok, jeg har rigtig mange hvorfor. Men jeg har også lært, ved at tage et bredere kig på, hvem Gud er, så har jeg også lært, at han er god. At han er kærlighed. At han er langmodighed. Han er alle de her gode ting. Og ja, han har en hel masse love og regler. Og til at begynde med, når man ser på det, så kan man måske godt få den her fornemmelse af, at det er en masse, du må ikke, du må ikke, du må ikke, du må ikke. Og når man så begynder at gå efter og se, hvad det er, de gør, så er jeg kommet til den konklusion, at Gud laver aldrig en lov andet, end at det er for at beskytte en svagere part, eller også så er det for det bedste for dig, eller for mig. Det er den eneste grund til, at Gud har lavet lov. Det er for at beskytte og velsigne. Og dengang, at jeg begyndte at få den forståelse,
så begyndte mit billede af Gud at ændre sig drastisk. Fordi så ser jeg lige pludselig den gode Gud. Og det, der samtidig er problemet i dag, måske jeg vil komme lidt mere ind på det en anden gang, men det, der er lidt af problemet i dag, det er faktisk, at hvis du laver en liste med alle de her mennesker, der kalder sig ateister, eller hvad nu de er, eller ikke vil have noget med Gud at gøre, fordi de har snus lidt til ham. Hvis man ser den liste, de laver, hvor de brokker sig over Gud, så er hovedparten af deres anklager bygget ud fra moralsk begreb. For eksempel, hvorfor er der så mange mennesker, der skal dø i krig? Hvorfor kunne Gud ikke stoppe det? Hvorfor kunne Gud ikke bare stoppe det her? Og vi har jo været inde på nogle af de tidligere gange med den her kamp mellem godt og ondt, og at Gud har givet os den frie vilje. Fordi hvis Gud er kærlighed, så bliver han også nødt til at give os en fri vilje. For tvang og kærlighed kan ikke forenes. Men med frihed er der også en risiko. Der er en risiko for, at vi gør oprør. Men det er en risiko, Gud tager, fordi han elsker os, og fordi han er kærlig. Nu er du mor, og du er blevet mor til 3-4 stykker. Tre? Okay. 3 stykker. Har du fået de 3 børn, fordi du ved, at de vil bringe dig al den glæde, du forventer her i livet, at de altid vil gøre det, du siger, at der overhovedet ikke er nogen som helst risiko for, at de nogensinde vil komme der til, hvor de siger, vi gider ikke at komme hjem og besøge dig. Nej, vel? Det har du ikke gjort. Og det samme med Gud. Det samme med Gud. Han tager den chance at skabe os, fordi han elsker. Fordi han er kærlighed. Så har han taget den chance. Så har han taget den chance og giver os den frie vilje, som er lige med en risiko. En risiko for, at vi vælger. Faktisk, der er en risiko for, at Jonathan en dag vil stille sig op foran sin far og mor og skyde mig. Det er der sådan set en risiko for. Ja, det lyder lidt. Ja, så bliver du inde bare. Okay. Fordi det er en risici, der er, men man har valgt at få børn, fordi det, så elsker man hinanden, og man vil også gerne have nogle børn, fordi man tror på, at det er sådan, det er. Og så får man de børn, og så har man det godt. Nu tror jeg ikke, Jonathan, han nogensinde vil finde på at gøre det der. Det har jeg ikke set tendenser til endnu i hvert fald. Det kommer jeg nok heller aldrig til. Er det i orden, Jonathan? Nej, det er godt. Men Gud har taget en risiko, og på grund af den risiko, så er verden ikke perfekt. Men Gud er perfekt. Det drejer sig om for os, det er, kan vi finde ham? Kan vi finde ham, og kan vi blive overbevist om, wow Gud, det du har for mig, er så meget større, end det, jeg havde drømt om. Jeg ser noget af Guds godhed. Jeg ser
hvor fantastisk han er. Og jeg ønsker, at jeg vil kunne give det videre. Så når nu der kommer en fremmed og snakker med jer, og de begynder at komme ind på, sig mig, er du kristen? Hvad bliver vi så nødt til lige at finde ud af? Vi bliver nødt til at finde ud af, hvilket billede har han af Gud. Fordi faktisk, så kan det være, at du kan sige til ham, hvis han nu siger, jeg er ateist, og du spørger, hvorfor er du ateist? Og så han nævner alle de her dårlige ting op. Ved du hvad? Så har I retten til at sige, ved du hvad? Jeg er også ateist. For jeg tror heller ikke på sådan en Gud der. Men jeg er så ikke ateist, fordi jeg tror på en Gud, men jeg er så ateistisk, jeg kan blive, og så dog tro på Gud stadigvæk. Fik I fat i den? Fordi jeg tror ikke på nogen Gud. Jeg tror ikke på alle de dårlige ting. Så når nogen siger, at de tror på sådan en Gud, eller ikke tror på sådan en Gud, så siger jeg, at den Gud tror jeg heller ikke på. Har jeg en mulighed for at fortælle dig om, hvem min Gud er? Det var godt. Skal vi bede sammen? Kære himmelske far, vi takker dig, fordi at du er en fantastisk Gud. Vi er kun mennesker, og vi forstår så lidt af din omsorg og din kærlighed. Og alligevel, så er du villig til at sende Kristus herned. Og lægge sit liv ned, for at vi igen kan få evigt liv. Og komme til dig, være sammen med dig, kunne skabe en ny himmel og en ny jord, hvor intet ondt skal være her. Vi ser frem til den dag her. Hjælp os til at sprede de gode nyheder om din frelse. I Jesu navn.